navn er Nicoline Underhold Hansen, og jeg er Miss Danmark 2023 finalist. Jeg er 20 år gammel, og så kommer jeg fra Aalborg, men er for nylig flyttet til København. Jeg studerer til dagligt til markedsføringsøkonom, og så arbejder jeg deltid i en kosmetisk klinik. Derover så kan jeg godt lide at være sammen med veninder, og så elsker jeg at lave mad. Jeg er ikke så god til det, men jeg synes, det er super hyggeligt. Og så er min store passion at rejse og opleve verden.